Her kommer 5 grunde til, at du er nødt til at overveje den helt nye KAI Smart X som din nye kaffemaskine til jeres kontor. Forestil dig, at kvaliteten af kaffen fra din kaffemaskine er lige så god som fra en café. Så god, at du faktisk ser frem til at have gæster eller kunder i huset, så du kan byde dem en kop. Men er det ikke, hvad alle de siger? Vi er gået videnskabeligt til værks og har lavet en såkaldt TDS-test, der måler niveauet af ekstraktion i kaffen. Resultatet af testen viser, at KAI Smart X opnår samme ekstraktion og dermed en fyldig, tilfredsstillende smag som en semi-automatisk espressomaskine, du vil kunne finde på en café. Det er fuldstændig uhørt for fuldautomatiske kaffemaskiner. Hvordan kan det lade sig gøre? KAI Smart X laver kaffe ved at efterligne teknikkerne fra en professionel barista. Og som navnet antyder, er Smart X smart. Den overvåger konstant sin egen præstation og foretager små justeringer i løbet af dagen for at brygge den perfekte kop hver gang. KAI Smart X fylder ikke meget, men du får alt, hvad du skulle bruge til varme drikke samlet i én løsning. Cappuccino, kaffe latte, espresso, sort kaffe, varmt vand til te og varm mælk til kakao. Maskinen har 2 separate bønnebeholdere, så du kan eksempelvis vælge 2 forskellige slags kaffebønner, når du laver din kaffe. Glem alt om mælkepulver og brændt mælk i kaffen. KAI Smart X skummer helt automatisk din friske mælk direkte fra køleskabet, så du kan få en lækker og cremet cappuccino. Vi har været blæst bagover kvaliteten af mælkeskummet fra KAI-maskinerne. Selv de mest hærdede baristaer vil være rigtig godt tilfredse med at skumme deres mælk lige så godt som det her. Du har mulighed for 2 typer frisk mælk, der bliver serveret direkte fra køleskabet ned i din kop. Med steamarmen, der har automatisk skumning, har du også mulighed for at skumme andre typer mælk, hvis du skulle have behov for det. Ingen gider at stå og svede over rengøring af kaffemaskinen hver dag. Så er det heldigt, at KAI Smart X er så ekstremt brugervenlig og nem at vedligeholde. Den har nemlig en automatisk rengøringscyklus. Start blot rengøringsprogrammet og kom tilbage efter et kvarter. Eller start rengøringsprogrammet i slutningen af dagen og kom tilbage til en ren kaffemaskine dagen efter. Slip for ventetider og unødvendige teknikerbesøg. Din kaffemaskine er nemlig koblet på nettet, så vores teknikere kan justere og endda løse eventuelle udfordringer med maskinen uden at forlade sin plads. Det er en hurtig og effektiv måde for os at hjælpe dig på, hvis du har brug for assistance, og du behøver ikke nødvendigvis at vente på en tekniker. Maskinen har et indre system, der gør det nemt at lokalisere problemet, hvis uheldet er ude, så vi kan sørge for at udskifte det enkelte modul, som oplever fejl. Det betyder altså, at vi kan løse problemer hurtigere, og vi sørger for, at maskinens nedtid bliver så kort som muligt. Online-systemet gør også, at vi kan trække data på jeres kaffeforbrug, hjælpe jer med at bestille nye kaffebønner og levere impact data til jeres ESG-rapportering. Med KAI Smart X er det som at have en barista ansat på kontoret. Glæd dig til at invitere gæster på kontoret, så du kan servere dem en rigtig god kop kaffe. Den her maskine er virkelig en game changer, når det kommer til fuldautomatiske kaffemaskiner på danske kontorer. Den er nem at bruge, nem at vedligeholde og laver exceptionel kaffe. Hvis du vil vide mere om KAI Smart X, er du velkommen til at kontakte os når som helst.